mange, der kører autocamper, de bruger rigtig meget tid i deres autocamper. Det er mange dage om året, de er afsted. Mm. Så er det også vigtigt at sove godt. Ja, det er det. Og så er muligheden der at få en topmadras som her. Rigtig mange, jeg snakker med, synes, at madrasserne er hårde. Og hvis man mærker på den her, så er den faktisk mega hård. Og så, når man så kommer afsted, jamen, så er det, når man ligger for hårdt, og man bliver radbrækket, og så går der noget af glæden af at være på tur. Og autocamper er jo typisk afsted i en længere periode. Så vi går ind og laver efter, hvordan sengen er. Sådan som denne her, den er ikke særlig bred, men den har til gengæld så heller ikke nogen kanter. Men ellers så tilpasser vi. Og der er mulighed for at både få, ligesom denne her, det er en 5 cm topmadras i helseskum. Det vil sige, at den former sig efter kroppen. Og har du nogle skavanker med kroppen, ondt i lænd eller en øm skulder, jamen så går den ind og aflaster, fordi dit blodomløb kan ligesom lidt bedre cirkulere, når du ligger på det. Har du eller vejer du over 100 kilo, eller lider du af gigt, jamen så kan du så vælge en, der lige er 2 cm højere. Det her er jo 2 personer, der sover her. Man kan få 2 forskellige madrasser også. Ja, det kan man også. Altså hvis nu at manden vejede ekstra i forhold til konen, jamen så ville man jo have lavet en 5'er til hende og en 7'er til ham. Det kan også være nogen, hvor det er, at altså jeg plejer at sige, at man skal vælge noget, som minder om det, man sover på hjemme. Fordi det kan ikke hjælpe noget, at du kommer afsted med noget, som er anderledes. Så er det ligesom at sove på et hotel. Enten går det godt, eller så bliver du fuldstændig radbrækket. Og det sådan skal det jo ikke være, at der går 4 dage med at have ondt i ryggen. Og så går det nogenlunde, så kommer du hjem, så bliver du radbrækket. Det er jo dit andet hjem. Så du skal vælge noget, som minder om det, du har hjemme. Man kan jo gå ned i Jysk og købe en topmadras. Ja, det kan man. Så skal man jo i gang med en kniv eller en saks eller noget, og så skærer til. Altså det kan man jo sagtens gøre, altså, men det ser bare flot ud, og der er ikke noget, der stikker ud nogen steder. Altså. Så man gør det, at enten kommer du ud og måler op, eller så siger man til dig, at vi har den og den autocamper, og vi vil gerne have til vores senge, ja. Eller at de selv kan måle op. Altså de fleste, sådan som her, jamen der havde vi heller ikke målene, jamen den er jo helt firkantet, så det er jo bare lige at måle, jamen hvad er bredden og hvad er længden, og så er det sådan set i det. Og det er faktisk tit, at folk selv laver en lille tegning og sender, og hvis vi så mangler nogle mål, jamen så er det jo lige, vi giver lyd og siger, vi mangler lige målet nede i fodenden eller et eller andet. Og der er også en del, der booker en tid og kommer forbi, og så måler jeg lige op, mens de er der. Hvad hvis man har en queen size eller en dobbeltseng, hvor der er sådan en elevationshovedgave, hvad gør man så? Jamen så hvis man bruger elevationen, så laver vi en split, ligesom man gør i madrassen hjemme, altså så du stadigvæk kan bruge din elevation. Altså, og du har selvfølgelig, vi afrunder, altså vi laver det efter bundmadrassen.